Baggrunden for vinfestivalen i Christiansfeld er, at vi i handelsstanden blev enige om, at vi gerne ville have et stort arrangement. Og så valgte vi at invitere til et strategimøde, hvor forskellige mennesker fra byen var inviteret. Og den aften kom vi frem til, at det skulle være vinfestival, hvor vi havde kontakt til et eventbureau i Tyskland. Og vi ville se, om vi kunne få dem ud over de tyske grænser for første gang i deres historie, hvor de før kun har været i Berlin og Hamburg og lignende. Og nu ville vi så have dem hertil, og det sagde de ja til. Så vi har fået en kanon opbakning fra handelsstanden, både økonomisk, men også, at de glæder sig rigtig meget til august måned, hvor det her skal løbe af staben. Det, der kommer til at ske under vinfestivalen i Christiansfeld, det er, at vi starter ud torsdag med den officielle åbning. Så kommer Madame Blue Jazz Band og spiller en god gang traditionelt jazz. Fredag kommer Smidt og Dornhof og lægger en god stemning på hele byen. Lørdag kommer Maria Frank, en af Danmarks mest kendte sangerinder. Samtidig med har vi en stor bordfodboldturnering i løbet af dagen. Søndag, hvor vi holder vores afslutning, kommer Rattlesnakes, som er mest kendt for god countrymusik over fra Legoland, sammen med Kuben Line Dance, som er vores lokale line dancer. Og det hele kommer til at foregå her på Pretorius Torv i hjertet af Christiansfeld. Det vi allermest skal glæde os til ved vinfestivalen i Christiansfeld i august, det er den store mangfoldighed af tyske vine, som vinbønderne kommer og præsenterer for os. Det jeg selv personligt glæder mig til, det er at kunne smage deres risling fra forskellige typer og områder. Der er så stor forskel på, om rislingen den er dyrket i leret eller vulkansk grund, eller som i Mosel på sådan skifferskråninger. Risling, det er sådan en transparent drue. Den smager af det, den gror i. Så det glæder jeg mig helt vildt til at kunne sammenligne fra torsdag til søndag. Derudover så skal vi heller ikke glemme, at der faktisk kommer en dansk vinproducent, som har vundet sølvmedalje i Frankrig for deres museerne vin. Og det tror jeg, at det vil være en rigtig stor fornøjelse for alle at smage. Tyskerne har slået at tage den seneste årgang 2007 med. Og det er også spændende for de fleste mennesker, fordi de fleste tyske vine, de skal drikkes her nu. Andre, de kan gemmes, og de har lovet, at de tager nogle specialiteter med, som du ikke ser i butikkerne så tit. Nogle sjældne årgange osv. Det kan vi glæde os rigtig meget til. Målsætningen er, at vi gerne vil prøve at lave en aktivitet i Christiansfeld, hvor vi har regional tiltrækningskraft, og der er valget så faldet på en vinfestival. Festivalen finder sted fra den 7. til den 10. august. Der skal vi simpelthen have alle folk af huse. Kan du lide vin, så er det i Christiansfeld, det foregår. Torsdag, fredag, lørdag kører vi igennem til kl. 23 og søndag til kl. 21. Vi glæder os, og vi håber, vi ser en masse mennesker.